Hvad så YouTube? Vi skal spille noget Minecraft. Og ja, jeg har lavet verden. Jeg har ikke spillet noget på den. Jeg har lige prøvet at optage den her. Men så failede Fraps. Eller nej, Fraps failede ikke. Hvad hedder det? Lyden fungerede ikke. Så vi skal bare gå i gang. Det er første gang, der kommer noget Minecraft. Ja. Det bliver en let's play. Ja. Lad os komme i gang med at lave noget fedt Minecraft videre. Okay, rigtigt. Okay. Ja. Det er ikke så fedt det her. Okay, vi startede et lortested. But we say fuck it. Og hvis I kan høre noget støj i baggrunden, må I virkelig undskylde. Dunk. Textpack link i description. Eller beskrivelsen. Jeg sidder og peger, som om I kan se det. Sådan, nede i beskrivelsen. Hey! Fuck, de ser nice ud, den her textpack. Woohoo! Fuck. Men det er mit skin. Fail er der fail. Nej, hvor nice det kraver. Fuck, hvor nice. Jeg har selv lavet mit skin, og der er kraver og fail. De der kraver, det var faktisk bare en fail. Ups. Ja, jeg kan ikke gøre sådan, så Fraps ikke er oppe i hjørnet. Eller jeg kan nok godt, jeg gider bare ikke. Fordi jeg skal se, hvor mange FPS om den overhovedet optager, hvor meget den kører med og sådan noget. Men det her, det bliver mere sådan en update video, end det bliver en let's play video. Der er ikke kommet noget det sidste lange stykke tid, den sidste måned eller sådan noget. Fordi jeg startede i skole, bla bla bla, har I hørt i en af mine videoer, og nu er det på tide, at jeg får lagt noget op. Så, ja. Fuck! Oh my god. Flagmus! Okay. Det er ikke så fedt. Nu bliver jeg nødt til at komme op. Det er sikkert ikke nok. Det er lidt irriterende. Er det nok? Nej, det er det ikke! Nej, fuck it. I can say du. Ja, jeg bygger mit hus her i nærheden. Ja, hvad skal jeg egentlig sige? Nå ja, jeg starter på en ny skole. Hej, nå ja, det har jeg sagt. Lige meget. Og så vil jeg egentlig også bare sige... Der kommer også noget LOL op. LOL er et fedt spil. Der kommer også snart noget mere Legend of Zelda, fordi det har jeg ikke fået spillet så meget af på tiden. Og der kommer Sly op. Det er ikke sådan noget, okay, jeg gider seriøst ikke spille Sly. Fedt spil. Jeg vil lige sige, alle jer der godt kan lide spil, altså, ellers vil I nok ikke se mine videoer. Gør jeg selv den tjeneste at gå ud og købe Sly Cooper, eller Sly 4, Sly Cooper Thieves in Time. Virkelig godt spil. Siger det bare. Dumt. Hvor the fuck. Ja, det er et godt sted at bygge mit hus. Haps. Der. Økse. Økse, ikke skid den økse. Men spiller vi på let, eller spiller vi på noget sværere? Ja, okay, det er fint, vi bare starter på let. Og jeg kan altid godt lide at have mine items sådan her. Økse, altså skovl, økse, hakke, svær. Fordi så er jeg altid mit svær på 4, og det kan jeg meget godt lide. Så, ja. Hey! Yay! Og der kommer
Bagefter det her tror jeg vil filme noget Hunger Games med en af mine venner. Skal vi bruge sådan det? Jeg kan lige lave basic items nu. Slop. Så har jeg basic items. Og boom kan jeg godt lide at have ved siden af mit sværd. Altså som nummer 5. Død kylling! Die chickens! Die motherfuckers. Ja, hvad skal jeg ellers snakke om? Nå. Lige meget, så kan jeg bare lige gå i gang med at blive kuset. Snøbolde! Jeg skal have snemand. Fuck it, jeg skal have snemand. Haps. Jeg bygger bare sådan lige noget huset nu, og så er det vel også lidt for denne episode. Ja, mine episoder bliver meget korte, sorry. Okay, den kan godt blive lidt længere, jeg har ikke engang optaget 5 minutter. Hey! Gå der væk. There we go. House builder. Men ja. Undskyld, jeg er lidt stille, men det er fordi jeg gerne sådan... Ja, jeg ved ikke. Men jeg synes det er rigtig fedt, at min sådan... FPS holder sig på 30 deromkring. Altså... Ja, okay. I ved, hvad jeg mener. Det er ikke et så pænt hus, det her. There we go. Nu skal vi bare lige... Jeg kan hugge det her træ ned, og så... stopper jeg episoden. Men... i dag bliver en af de dage, hvor jeg uploader så meget som muligt. Eller uploader. Filmer så meget som muligt. Fordi jeg ikke har filmet noget. Seriøst! Haps. Noget i lang tid. Så. Der kommer rigtig meget Minecraft op lige nu. Fordi, ja. Jeg har fået Fraps til at virke. Før jeg stoppede det hele tiden efter 29 sekunder. Jeg har fået det til at virke. Men det var fordi det var en fejl, så jeg skulle bare... Ja. But... se den ikke på den! What? Nej, okay. Jeg kan også lige... okay, sneen væk. Og så ligger jeg... ja, så stopper jeg episoden. Slap. Okay, YouTube. Første episode Minecraft. Done. Ja, den er færdig. Jeg ved det, det er helt sørgeligt. Nu kan jeg se, at der går hen og græder hen i mit hjørne, fordi den er slut.